Make too many passes, just shoot, and you have to jam in there. Kom igen, Penge! Ryk på, Jannik! Kom nu op, Jannik! Nej! Kom. Forsvarsspillere, der er herovre. Skal sørge for at holde ham der. Det er ret simpelt, det gør. Jeg ved godt, det er pisse svært. Vi gør det alle sammen, altid til træning. Står og kigger på. Det gør vi. Kunsten og forskellen det er, hvis vi ikke gør det her, så har vi mulighed. Mange til det, som han gør. Det kunne være en i Black Bears, eller også han er bedre. Eller også fordi, at nogen rent faktisk kan holde. 68'eren, han er deres rollespiller. Hvis vi kan tage ham ud af spillet,